Apocalypse. Hej, løjser, velkommen tilbage til kanalen. Det er Tessan 1400 her. Jeg er stadigvæk i gang med mere Apex Legends. Jeg har lige valgt i dag at ikke lige køre med webcam eller facecam. Bare lige for at se, hvordan video. Så jeg har nemlig prøvet at lave nogle optagelser, hvor jeg havde webcam på også, hvor en gang i OBS, uden problemer, fantastisk videokvalitet og det hele kørt. Og så nogle optagelser efter med samme indstillinger det hele. Der gik det fuldstændig ged i optagelserne. Det laggede i selveste optagelserne. Ikke i selveste spillet faktisk, men i selveste optagelserne. Og så en lille hurtig servicemeddelelse. Det er, at som sagt, det næste stykke tid, der vil der ikke komme så sindssygt mange videoer ud hele tiden. Det er mere fordi, at jeg skal i gang med noget, der hedder praktik. Det vil sige, at jeg er studerende, så det vil sige, at der kommer nogle praktikker en gang imellem, når man er studerende, som man skal igennem. Og det her, det er en længere tid, det er på et halvt år. Så det vil sige, der er videoerne vil nok begynde at dale lidt med raten af videoer, der vil komme på kanalen. Så vi snakker måske to videoer på en uge maksimalt, hvis der er tid til det. Ellers bliver det 1-2 videoer deromkring i det næste halvårs tid. Og derefter vil jeg selvfølgelig prøve at se, om jeg har mulighed for at kunne lægge mellem en video op om dagen på min hovedkanal her, og så et par stykker i løbet af ugen på min second kanal, som hedder Børnehjørnet hos TSM 1400, hvor alle de her forskellige slags børnespil, børnerelaterede spil og ting i den bliver uploadet, selvfølgelig. Men lad os komme i gang, i stedet for at jeg sidder og snakker hele tiden. Det vil sige, at det kommer jeg til alligevel. Så nu prøver vi at se, hvad vi kan se her. Jeg har lige været i gang med et par runder her, bare lige for at varme lidt op på fingrene. Jeg skal lige varmes op. Så lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Det er ikke sikkert, det bliver godt, men og i øjeblikket, der bliver min optagelse, som bliver taget via mit headset, fordi jeg ikke lige har fået sat mikrofonen til endnu. Det plejer jeg at gøre, men det har jeg ikke lige fået gjort i dag, så da jeg lige ikke kører facecam, så kører jeg bare med mit headset. Jeg håber, I lever med det. Og jeg er Lifeline, Bloodhound, Lifeline, hvad har jeg så? Jeg vil være Mirage, måske? Du kan ikke tage Lifeline, du kan ikke tage nogen. Sådan der. Jamen lad os da se, hvad vi kan få ud af det her. Jeg har faktisk en optagelse, hvor der lagger lidt i optagelsen. Ikke selv til spillet som sådan, fordi jeg oplevede det ikke i spillet, som jeg sagde her lige før. Som jeg ligger inde med. Jeg har redigeret den, men jeg ved ikke helt rigtigt, om jeg egentlig har lyst til at lægge den ud, fordi den har nogle, der er nogle tidspunkter, hvor den lagger, hvor det ser underligt ud. Det er helt vildt underligt. Jeg har ikke prøvet det. Hvad laver han? Godt, så det er så ikke der, vi lander. Ej, hvad tænker jeg os lande henne? Du lander nede i de der barakkerne. Og der er bare med at få fat i nogle af dem. Åh, den der. Uh-huh. Den der. Og hvordan går det med jer, drenge? Jeg har fået på dem. Det er ligesom det, jeg havde. Wow. Godt så. Lad os lige prøve at se. Der er også noget loot herovre jo. Jamen, kunne vi godt lige bruge. Fordi jeg sagde, hvad hans bedste er, men sådan det er jo. Vi kan ikke alle sammen, eller vi kan. Jeg har egentlig samlet noget, jeg ikke kan bruge. Okay, jeg har faktisk ikke samlet noget, jeg ikke kan bruge. Han er gået i krig, ham der. Han står pænt stille. Han er nok AFK. Og AFK away from keyboard. Forsvandt han også nu? Han forsvandt. Det forstår jeg ikke. Og kan man lige skal lade være med at spille, hvis man ikke gider. Nå ja, men altså det. Vi kører solotur igen. Det vil så vente jo i det her spil snart.
der kan jeg få, den der kan jeg også få. Hvad så, jeg skal gennem rotreden derovre. A few moments later. Ja. Da jeg er enig med, så tror jeg faktisk, jeg vil køre krydseren. Og så tænker jeg, hvad mener jeg med krydseren? Jo, krydseren, det betyder, at jeg tager den sikre lange vej udenom det hele her. Som der er ikke nogen sikre lange vej udenom noget, som jeg tager i det her spil. Fordi vi skal ind der. Rings nearby, 1 minute to close. Jeg prøver at se, om vi kan overleve turen igennem. Som den. Kig lige. Det kunne tage være nu. Godt. 2 hours later. Der. Se om vi får noget godt. Nej, forvejen. Forvejen. Det var da sgu da noget fæsen noget for mig. Vi vil vinde. Ja, ja, det kan da godt. Du dør, mand. Jeg mener, at garanteret skal kæmpe mod alle sammen til sidst. One Man Army, det kalder man Rainbow. Rainbow. The Rainbow. Genlad. Og den der. Jeg fortsætter bare turen her. Helt alene, skal det ikke være det? Tjekker bare husene her, se om der er noget godt loot, man kan bruge. Og den der, fik den også skub på sig. Fuld af det hele. Godt så. Vi tjekker det hus her, vi tjekker lige det hus her. There's a great distance between us. Det siger du jo. Gør der noget ved det? Der er stor afstand imellem os. Det er fordi du lugter. Jeg kan ikke lide det, når man lugter. Ja, men jeg kommer ikke og redder dig. Det kan du godt glemme. Så tager jeg på den der. Ja, ja, fint nok. Så der og der er 8 squads left, der er 15 mennesker tilbage, det vil sige 14. Hvis man trækker mig fra, det skal man helst gerne gøre, fordi lige så dør jeg. Several days later. Jo, der er nogen derovre. Ja, jeg ser det. Jamen, jeg får bare lov til at kæmpe, det er fint. Så sidder jeg bare her og venter lidt. Jeg laver lejebål og sådan noget, ikke? Se, det der en sniper godt kunne have været kærkommende her. Jeg ser altså bare bummet over. Der er 5 squads tilbage. Nej, de har skyet herovre. Jeg kan se, der er røg der i hvert fald. Og skulle man bare prøve.
Skyd bare han, det er fint nok. Runde 4, godt så vi skal her. Vi løber lige ind. Inden for cirklen, vi tager lige bagvejen her. Vi skal dame ikke nyde noget lige nu. Det kunne være lidt sindssygt, hvis jeg fik lov til at kæmpe mod de sidste. Der er i hvert fald også nogen herovre, jeg kan høre det. Sådan der. Shit, der er nogen herinde. Bare dræb hinanden, det er fint. Ja. Jeg har ikke travlt. I hvert fald ikke, hvad jeg tror. Jeg er inden for ringen, ikke der? Jeg er lige inden for ringen. Jeg er lige numsen med. Two enemy squads left. Frag out. Warning. Ring closing. Good thing I'm inside the ring. Three squads left. Det er nervepirrende, det her. Jeg kan ikke lide det. Round 5. Beginning ring countdown. Calling in a landline package. Ring's not that far. Kom så. Hvor er du? Tror du kastet?
Nej, hvor var det tæt på, mand. Øj. Det var stort tillykke til dem. Jeg fik ikke nogen kills, og de andre, de var ikke til at bruge eller noget som helst, men hvad kan man sige, sådan det er en gang med, så møder med dem og så med dem. Og så må man jo klare sig gerne selv. Altså man kan sige, jeg overlevede rigtig, rigtig længe. Jeg fik ikke nogen kills overhovedet, men jeg fik da i hvert fald presset mig godt selv i bunden, sådan så jeg kunne prøve at være med i slutkampen til sidst. Så jeg håber, I nød det. Jeg håber, I gider blive ved med at følge med på kanalen. Og igen, som I siger, jeg prøver så godt som muligt her den næste stykke tid her at uploade nogle videoer en gang imellem. Så med de dejlige og famøse ord, jamen, så vil jeg sige, vi ses i næste video. Vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.